Hej alle sammen og velkommen til den her video. Som I kan se, så har jeg min lille søster Naja med. Det vi skal, det her det bliver lidt sjovt. Sjovt og sjovt, men altså det er sådan, at i dag der skal Naja overtage den her video her. Kort fortalt, så skal du forklare seerne, hvad forskellen på drenge og piger er. Så har jeg så skrevet ind på Facebook, at folk skulle komme med nogle ting, som Naja kan fortælle forskellen på i forhold til drenge og piger. Her kommer det første. Hvorfor har drenge kort hår, og hvorfor har piger langt hår? Piger, de skal have rigtig langt hår for at være fine. Så man er ikke fin, hvis man har kort hår? Nej. Nogle gange, når man har kort hår, så er det også lidt okay. Hvad så med en dreng med langt hår? Er det grimt? Ja. Sorry, Tarzan. Hvem er klogest af drenge og piger? Altså, drenge de er mere stærke. Så piger de er kloge, og drenge de er stærke? Ja. Hvorfor tror du det? Fordi piger de har jo ikke sådan nogle bomber i sin arm. Bomber? Ja, sådan nogle der. En bombe? Ja. Hvad har pigerne så, hvis de ikke har det? Jamen, de har bare sådan nogle her kræfter. Ikke nogen, eller hvad? Nej, hvad laver du? Jamen, det er bare fordi, så kan du lige se noget. Hvad er det? Din tang, han har også lidt kræfter der. Simpelthen fordi en dukke, den har kræfter her, så tror du, at det er bare sådan der. Hvad siger dine kræfter, om det er rigtigt? Nej, okay. Jeg er nok, du tror nok, jeg er en pige, hvis det er. Okay, nej, det der, det må man ikke gøre. Nej, okay. Hvorfor er det okay, at drengen de går i bare overkrop, men ikke når piger gør det? Overkrop. Hvorfor tror du, det er okay, at drenge de godt må gå uden t-shirt og bare vise bryster, men det må piger ikke? Det ved jeg ikke. Hvorfor tror du, vi må gå uden t-shirt, men det må du ikke, Naja? Det må børn godt. Pigebørn må godt. Fordi de har ikke bryster. Så egentlig så er du bare ligeglad? Ja. Men når du bliver ældre, Naja, så må du jo ikke. Nej, jeg har kun sådan nogle bitte. Ja. Hvad synes du om, at to mænd og to kvinder kan elske hinanden og blive gift? Det er nok fordi de begge to de er så flotte, og de godt kan lide hinanden. Du er helt okay med, at en mand og en mand de bliver gift, og en dame og en dame de bliver gift? Ikke en mand og en mand. Nej, det... Men en pige og en pige, det er okay. Fordi piger de kan jo godt kysse, når de kommer hjem fra skole, ligesom mig og mor vi gør. Hvorfor er det ulækkert, når mænd de gør det? Er det ikke det samme? Jo. Synes du stadig, det er ulækkert? Hvorfor siger drenge, at piger gerne skal være barberet under armene? Ellers er det ulækkert, men drengene barberer sig ikke under armene. Drenge, de skal jo have hår, ellers ligner de jo piger. Når en mand ikke har hår under armene, så er han en pige, eller hvad? Ja. Så skal jeg vist ikke til at barbere mig mere. Hvorfor er der drenge og pigefarver? En pige kan jo sagtens gå med grøn, men når en dreng går med lysrød eller lilla, er det underligt. Jamen piger, de kan godt gå med den her farve. Men drenge, de må ikke gå med den her farve? Nej. Hvorfor må de ikke det? Fordi så er de jo, hvis de nu har striber, røghæl, sko og bryster. Nej. Røghæl. Nå, men nej. Skal vi ikke sige, det var den her video? Nej. Men vi har ikke rigtig flere spørgsmål. Jo. Nej, det var den her video, okay? Nej. Jo. Tak fordi I så den her. Tak fordi I så den her video. Jeg håber, I kunne lide videoen. Skriv, hvad jeg kunne lave af flere videoer med min lille søster. Og like den her video, hvis du gerne vil se flere videoer med min lille søster. Nej, okay. Nej, lad være. Tak fordi I så med. Ha' det rigtig godt. Hej.